Ikke holder vinterfest, så Peter Skårup går i protest. Og Føtex har vinterboller til salg, for julebollen var ikke halal. Bliver julen uden nakkekam, her dit knæfald for islam, så bliver Jesus barne til Muhammed i vort krybespil. Systembolagets vintergløk er stat og Tubors julebryg, og nu er det slut med julemænd. Nu skal